Vi optager den. Ja, det må jeg gerne. Okay, tak for det. Så går vi bare lige i gang. Okay. Du er på. Har du optaget? Jeg har ikke gang. Okay, super. Hvilken stilling har du her i firmaet? Jeg er sælger. Hvad siger du? Sælger med Sælger? Ansvar for butiksgulv som sådan. Altså butikken så ud, og vi overholder de retningslinjer, som BO har udstillet til os. Okay. Hvad synes du om jobbet? Jeg elsker det. Jeg synes, det er fantastisk. Jeg elsker at have den kundekontakt, jeg har, og være en del af BO og have lov til at lege med sådan produkter her hver dag. Ja, det synes jeg er helt fantastisk. Okay. Hvordan er arbejdsmiljøet her? Vi har, man skal formulere. Jeg synes, vi har et rigtig fedt arbejdsmiljø. Vi er et ung team, som kan joke rigtig godt med hinanden og har det rigtig godt indbyrdes. Og vi kan have det sjovt, på samtidig kan vi selvfølgelig også være alvorlige, når der er behov for det, hvilket der jo er det meste af tiden, at det er nogle ret dyre produkter, vi har med at gøre. Ja, det er rigtigt. Men vi har det rigtig godt sammen, og et dejligt sammenhold, og er der for hinanden. Okay. Det synes jeg betyder rigtig meget. I kan også godt ses efter... Vi ses også privat af til jer. Ja, okay. Lige over en øl eller sådan noget. Lige præcis. Vi har som regel har vi en fredagsøl og en lørdagsøl, så lige når vi får tid til det. Ja. Det er svært ikke så meget til det på det sidste, men det er bare fordi forretningen har travlt. Okay. Det er jo også en fordel. Okay, har I bestemte leverandører? Bang Olufsen er en ret væsentlig leverandør til os, ja. Nå, ja, okay. Og ellers så bruger vi jo nogle faste som Adlona, der leverer HDMI-splitters og extenders og sådan noget af den stil. Men jo, vi har faste leverandører, det er ikke noget, vi skifter ret meget ud i. Vi hellere have et samarbejde med vores leverandører, end vi ser dem som konkurrenter. Okay. Har I en bestemt målgruppe, eller har I en fast en? Altså, vi har jo hovedmålgruppen til BO, er jo de her 35-40 plus, og er dem, hvor børnene er blevet lidt ældre, og man har lidt mere frihed i økonomien. Så det er jo også det, vi ser flest af. Heldigvis har vi lanceret det sidste år, det her, der hedder BO Play, hvor vi har mange billigere produkter, og som også gør, at vi kommer ud til flere. Samtidig med det, så er designstilen også mere henvendt til yngre mennesker, og på den måde har vi fået et meget yngre segment, og vi har også mange flere yngre mennesker, der kommer ind i butikken og ser vores ting. Okay. Og vi på den måde bliver gjort mere spændende og interessant over for yngre mennesker. Okay. Hvilket uddannelse har du taget? Jeg har taget en handelsskolegrunduddannelse. Okay. Så en HG. En HG? Ja, det er det samme, vi er i gang med lige. Hvor lang tid har du arbejdet her hos BO? Jamen, jeg startede her i min levetid, og så blev jeg færdig i sidste år i august, så jeg startede august 2010. Okay. Så jeg har arbejdet her 2,5 år. Nå, er det din elevplads, du er i gang med at tage lige nu, eller er du færdig med det? Jeg blev færdig i sommer, så blev færdig i august, og blev så fastansat derefter. Okay. Er du glad for dine kollegaer? Det har jeg vist været inde på. Hvor mange timer arbejder du sådan om ugen? Mellem 45 og 50. Okay, det er også langt. Er det en god løn, hvis nogen spørger om det? Lige nu nej. Okay. Men jeg skal til lønforhandling faktisk her midt i januar, så det skulle forhåbentlig ændre sig. Ja. Har finanskrisen ramt jer på nogen måde? Ja, det har det. Altså, det kan ikke undgås. Vi er et luksusbrand, vi er noget af det folk, de vælger at spare lidt på og holde lidt igen på. Ja. Når det så er sagt, så skal det også siges, det går også fint. Altså, vi har bare aldrig haft... Vi startede i 2006, hvor butikken var meget ung, og der gik det jo rigtig godt. Ja. Problemet var så i 2007, der fremmer det hele jo sammen, og det var, man kan sige, 2007, 2008, 2009. Og de år, hvor butikken skulle have haft en stor vækst. Så den kom aldrig rigtigt, altså det løber fint rundt, men vi har aldrig haft den der store vækst, hvor de indehaver, der er her, der har skudt penge i, der har troet på projekt, de har ikke fået, indbetalt det, de har gjort, så den har ikke været ret rentabel for. Men det kom. Det tror de i hvert fald på, det tror jeg også på. For vi kan se det nu, at det kan godt være, at vi ikke vækster lige så hurtigt, som vi gerne ville, men vi vækster, og kan vi vækste i sådan en marked som det her, så skal det nok gå. Super. Kan du beskrive en typisk arbejdsdag? En typisk arbejdsdag, det er, at jeg møder ind ved en 9-tiden. Jeg starter med at få støvsuget og gjort rent. Hvis i dag så skal der skovle sne eller fejes, der skal gulv, tørre støv af, sørge for at skærmen og alle de her ting, de ser ordentligt ud, sørge for at produkterne de er oppe og kører, og det spiller. Så plejer klokken gerne at være 10, hvor vi åbner og kører skilte ud, og så begynder folk at småtte ringe ind. Der er forskellige salg, der skal følges op på, og følges alt. Det er jo meget, så vi har ikke ret mange kunder, der beslutter sig første gang, de er herinde. Så
vores kunder tager gerne rigtig lang tid om det, og vi tager også længere tid om at lave vores tilbud og de her ting. Så der sker gerne rigtig mere end bare lige, at han er lukket. Det er sjældent, vi har det. Okay. Så går dagen egentlig med kundeopfølgning og ja, service på forskellige kunder og sådan. Så det er egentlig det, hovedsagen af dagen går. Super. Det var egentlig det, vi havde. Ja, jamen, jeg håber, I kunne bruge sådan noget.